girl's face on a date. Oh. Girl's face in real life. Altså, hvorfor har jeg ikke snusnummer, når jeg har det i hovedet? Ja. Hej, Tule. Hvordan går det? Jeg har det godt. Fantastisk. Ja. Ja, okay. Nå, hej, Tule. Hej. Altså, hvad sker der? Jeg har lige vundet 100.000 kroner. Og vundet hende. Vi skal ud og spise. Og vi skal også... Hør på det her, vi skal ud og shoppe. Og så har jeg også tænkt mig, at vi skulle gå ind i... og så kunne jeg også rigtig godt med tænke, at vi skulle gå ind i Toys R Us. De har også sådan noget... sådan nogle Bill og Bear, sådan nogle Barbie-dukker. Og de ser rigtig flotte ud. Nå, men hvornår skal vi gøre det? Altså, Tule, nu skal du simpelthen høre efter. Vi gør det nu, okay? Hej! Ja, vi ses. Men vi kan faktisk torsdag også, ikke også? Okay. Готовки удовольствия, жизнь хороша. Демагогия сплошная. Красивые слова. Красиво, умеют говорить. Красиво говорить. Но работать неплохо. Будет говорить, будет